Hej og velkommen til den her video. I dag der bliver det en video, hvor I ser mig få ryddet lidt ud i mit tøj. Og ja, så er det egentlig bare en kæmpe sell-out, som kommer til at være inde på Trendsales. Fordi jeg synes, det er super smart med den der sådan køb nu-funktion. Og ja, det er egentlig bare første mølleprincippet. Så enten så kan tingene hentes ind på min adresse i Randers, og ellers så betales porto så af køber. Video kommer nok lige til at sådan køre over nogle dage, for jeg har sådan rimelig meget tøj, føler jeg. Jeg har faktisk ikke rigtig et overblik over, hvor meget jeg har. Så ja, jeg tænker bare sådan, for at det sådan er nemmest. Så tager jeg noget i dag, og noget en anden dag, og så videre. Men jo, jeg har faktisk lige været nede og hente en kæmpe kuffert nede fra kælderen af, og jeg har ingen idé om, hvad der er i den. Men det tænker jeg, vi kan være med til at unpack. Så ja, må vi måske starter med det. Og ja, jeg løg ikke, da jeg sagde, at den er kæmpe. Jeg tror, jeg overhovedet kan bære den sådan. Der var i hvert fald lige første omgang her. Lige umiddelbart, så tror jeg, det er nemmest med en sådan beholdebunke. En måske bunke, som jeg lige vil prøve på. Og så en sælgebunke, og så hvis der er noget, jeg ikke føler, at man kan sælge, så en charitybunke. Men jo, jeg starter her sådan en striktrøje, der går ned på ryggen. Det er måske sådan en hulige ting med. Den har jeg nok ikke brugt længe. Den kommer jeg nok heller ikke til at bruge til. Den ryger jeg sælge på. Den her nederdel har jeg godt nok brugt meget, men jeg ved ikke. Jeg tror måske, at vi er ved at være der, hvor den bare skal sælges. Nederdel. Den kan vi også godt sælge. Det er sådan en god denim kjole, den her. Den er faktisk virkelig fin på. Jeg tror, jeg føler, at jeg måske er færdig med den. Så den kan også blive solgt. Så har jeg sådan en røg her med flammer på ærmerne. Den her sgu aldrig fået brugt, så vi sælger bunken. Den her, den er faktisk også lidt sej. Den her var heller aldrig fået brugt. Så måske den også bare skal sælges. Den her, den kan man vist hverken det ene eller den. Den er klippet i, så den går bare ud. Den her er faktisk virkelig også fin. Gå sådan ned på ryggen. Den tror jeg også lige, jeg skal have prøvet på. Ja, jeg har så mange jeans, så jeg tror bare, at de er til selv. Jeg har faktisk en sæk lige her med en masse, som jeg heller ikke overhovedet aner, hvad er. Hold da op, der var det også lige lidt. Nå, lad os starte. Jeg har sådan en nederdel her. Den kan vist godt komme til salg. Nu tænker jeg bare lige at få det sorteret, så kan I altid lige se nogle af de ting, jeg prøver på. Senere, fordi den dag, jeg gik i gang med at filme den her sell-out, der skete der en mindre katastrofe, som jeg ikke vil sige for meget om, fordi vedkommende det gik ud over siden af. Men i hvert fald så kom jeg til at tænde ovnen, og der var en bøt derinde i med noget plastiklåg, så det smeltede over hele ovnen. Og min surdej er døde. Ja, hans surdej er døde, så der var lidt upopulær, og lad os bare sige, stemningen indbød ikke lige til, at jeg skulle filme mere den dag. Men nu har jeg fået en papkasse hjem også fra min mors garage, og i den, der har jeg allerede været ved at sortere en lille smule. Men jeg blev lidt sådan afbrudt af et vis kryb med 8 ben. Og jeg har stadigvæk ikke fundet den, så jeg er sådan lidt anxious for at røre ved noget af tøjet, men jeg har alligevel lige en halv kasse tilbage, så det kan også ske, at jeg skal bruge dig, Mikael, til at få resten. Men I kan lige se, det her, det er sådan det, jeg må konkludere, der bare skal smides ud. Og alt det her, det er noget, som jeg vælger at smide til genbrug, simpelthen fordi, at det enten er noget, jeg selv har købt i genbrug, og så synes jeg ikke lige sådan,
Jeg synes jo lige så godt, de kunne få det tilbage igen. Det, som så er nede i den her, det er det, jeg ikke lige har fået sorteret helt endnu. Der var også en smule af det, jeg valgte at beholde. Ikke sådan mega meget, men der var faktisk også en del ting, jeg havde glemt, der overhovedet var der noget i. Michael, kan du være, du gider hjælpe mig lige med at sortere det sidste? Ja. Hej, blokken. Det er sådan en hæletræk, jeg havde på til 80 og fest på et tidspunkt. Ja, den skal sælges. Så er vi nødt til, at jeg rent faktisk skal kigge det tøj igennem, som jeg har på mit skab og på mit tøjstativ. Det er jo ting, som jeg rent faktisk tænker, jeg sådan bruger, men som jeg måske faktisk overhovedet ikke gør. Men i hvert fald, så tænker jeg bare, at jeg vil få komme i gang med at kigge i skabet først, og så tager vi stativet bagefter. Ærligt. Tjek lige et mess. Sorteret skabet, og nu er vi nået til mit tøjstativ. Denne her tænker jeg faktisk godt. Den er ellers virkelig fin, jeg havde den meget på Bali. Men så har vi den her. Den havde jeg faktisk lige på den anden dag. Men jeg tror alligevel, Søren, at jeg er nødt til en konklusion. Der går der en anden, der må få den. Så, til salg med den. Åh, den her kjole, den er virkelig også flot. Jeg ved ikke rigtig, om jeg føler, at jeg kommer til at have den på igen. Men nu sætter vi den i hvert fald lige til salg, og så må vi jo se, om jeg ender med at fortryde. Og så har jeg også denne her. Den er virkelig også cute, men jeg har ikke brugt den rimelig længe, så den tænker jeg også kommer i salgsbunken. Ja, den ryger også til salg. Denne her kjole også med sådan nogle, hvor man kan justere op hernede. Den kommer også i salgsbunken. Så det er også sådan en sød kjole, hvor der sådan er sådan et hul heromme på ryggen. I salgsbunken. Denne her skjorte med sådan lidt puffy ærmer, den kommer også til sammen. Det tror jeg, det var det for stativet her. Og jeg tænker, jeg skal i gang med at få taget nogle billeder. Og det skal også lige siges, at der kommer også til at være nogle ting på en trendsale, som jeg måske ikke lige har vist her. Så endelig hop ind og kig det hele. Der er meget mere end sådan, ja, end jeg lige har vist jer nødvendigvis. Og ja, der er både sko og tøj og jakker og så videre og så videre. Så hop ind og kig der. Men ja, nu vil jeg lige få taget nogle billeder. Og der kan I så godt lige være lidt med, så I kan få lov at se nogle af tingene på. Så ja, lad os komme i gang med det. Så det er for den her video, og I må endelig ikke tro, at den her video har taget 150 år at lave. Men lad os bare sige sådan, det er godt det her måde, at jeg kun er begyndt at poste en gang ugen, fordi ellers så, altså den her sådan lavet video var aldrig blevet sådan noget, hvis jeg skulle sådan have den fikset på 3 dage eller sådan noget. Nej, men anyway, jeg synes virkelig, hop ind og tjek på Trend Sales. Der er alt mellem himmel og jord, og selv efter den her video bliver udgivet, så kommer der sikkert også løbende ting, fordi der er stadig nogle ting, jeg ikke har fået tømt og sorteret igennem, og altså, jeg er jo kun menneske, og jeg føler alligevel, at jeg har fået taget billeder i sådan 100 forskellige ting, og har lavet annoncer for 100 forskellige ting. Så ja, jeg tænker lige før, jeg skal begynde at tømme flere kasser eller poser eller whatever, så skal jeg lige have nogle days recovery. Men ja, hop ind, følg min trend sales, der kommer jævnligt opdateringer, og så skal I jo ellers bare give den gas derude. Jeg håber, at I falder over nogle ting, I måske kunne bruge, sådan at tingene jo ikke bare behøver at ligge herhjemme med mig, og ikke blive brugt. Nej, men anyway, så vil jeg bare lige takke af for denne her video. Og jeg ved godt, det måske ikke har været sådan enormt spændende, men ikke desto mindre, så var der ligesom et godt formål bag den. Og ja, jeg krydser simpelthen alt, hvad jeg kan for, at det i det mindste fører noget godt med sig, denne her
sales account, jeg har lavet. Men jo, ellers ses vi ellers bare i min næste video. Husk nu at få trykket på den der abonner-knap der og like videoen. Det vil gøre mig så glad. Men jo, tak for den her gang. Adios. Vi ses. Hej.